Der er ingen tvivl om, at omgivelserne her i koncertsalen, de gør utrolig meget til sådan en aften. Der er lyst og venligt og en fantastisk akustik. Det er meget imødekommende og varmt. Man føler sig godt tilpas her. This space is unbelievable. I want to create this in Brooklyn, like the floor, this amazing bleached oak. Everything here is so classy. Everything is designed with such an eye to detail, very similar to a lot of the music that we're playing. Maden skal være enkel. Vi kan godt lide, at man kan se, hvad det er. Samtidig med, at vi ligesom har lavet nogle mellemregninger, som folk ikke lige helt kan tænke sig til. Det har været rigtig meget fleksibilitet, og det er en af de ting, som er rigtig vigtige for os, at deltagerantallet på en eller anden måde kan få lov at være lidt dynamisk, helt op til, at kurset skal tage plads.